Ganske kort, mit navn er Jesper Lærke, og jeg er byrådspolitiker. Så er jeg, som Iver også siger, formand for Klimarådet i Ringkøbing-Skjern Kommune. Men i aftens anledning har jeg fået lov til at være vært for en det, vi kalder sofasnak med KD's formand, Jeppe Hedegaard. Velkommen til. Tak skal du have. Og tag plads. Tak. Tænker jeg. Er det okay, at jeg sætter mig? Ja. Ja, tak. Ja, tak. Jeg har taget pænt tøj på i anledningen. Det er jeg også, vil jeg gerne sige. Ja. I aften, det er rigtigt, vi skal tale, naturligvis skal vi tale atomkraft. Men jeg vil også sige, at vi er også nødt til at snakke om en masse andre ting, fordi der er så meget mere i KD's liv og parti, som rører sig. Så, så vi kommer også til at snakke om familier, og vi kommer til at snakke om trivsel. Så det glæder jeg mig til. Og så skal vi jo altså, når vi har besøg af formanden for Kristendemokraterne i Danmark, så synes jeg også, at vi skal lære ham at kende lidt. Så vi skal snakke, og vi skal lytte. Og så skal vi i hvert fald også sørge for at hygge os. Så jeg har faktisk bedt om, at vi kunne få kaffen på bordet allerede nu. Iver? Super. Yes. Så lov mig, I ikke holder jer tilbage. Okay? Ja. Godt. Jeg vil starte med lige at fortælle lidt, en lille smule om den grønne omstilling i Ringkøbing-Skjern Kommune, sådan så at du, Jeppe, også lige bliver lidt opmærksom på, hvad det er, der rører sig hos os. I Ringkøbing-Skjern Kommune har vi forpligtet os til ambitiøse klimamål sammen med 95 andre danske kommuner. Målet er at blive klimaneutrale senest i 2050, hvilket betyder, at CO2-udledning og andre klimagasser skal reduceres drastisk. Faktisk skal vi allerede i 2030 have reduceret vores CO2-udledning med 70%, og i 2040 skal vi være helt fossilfri. Det betyder, at al den grønne strøm, vi i dag producerer, kun lige akkurat dækker vores eget behov i kommunen i 2040. Men at nå klimamålene er en kompleks opgave, og vi står over for mange udfordringer. Følelser spiller en stor rolle, især for dem, der skal være naboer til nye vedvarende energianlæg. Nye vindmøller og solcelleparker påvirker landskabet og lokalsamfundet. Balancen mellem grøn omstilling og hensynet til borgernes trivsel er afgørende, og vi forsøger virkelig at få det hele til at gå op i en højere enhed. I debatterne er det efterhånden blevet til et fast argument, at atomkraft er svaret på mange af problemerne. Dette kommer dog ikke som en gratis løsning, og flere forskere peger på, at atomkraften er dyrere end sol og vind og tager længere tid at etablere. Det har hidtil været en løsning, der kræver statsstøtte for at blive rentabel, og udfordringerne med det radioaktive affald fra anlæggene har stukket en kæp i hjulet på bæredygtigheden og miljøet. Men der er nye teknologier på vej, i form af små, modulære reaktorer, som ikke er lige så omfattende at bygge og langt mere sikre i forhold til nedsmeltning og eksplosion, ligesom det ser ud til, at affaldsproblematikken kan være løst. I Ringkøbing-Skjern Kommune der kalder vi det Klimaplan A, og det gør vi, fordi vi mener faktisk ikke, at der er en plan B. Vi er nødt til at gøre noget. Med disse ord, Jeppe Hedegaard, hvornår står det første atomkraftværk klar i Danmark? Lige så snart det går op for vores regering, at de ikke kan nå i mål med deres nuværende planer. Det er som om, de ikke kan regne. Og det bekymrer os jo. Vi kan ikke få lov til at høre et regnestykke, eller læse et regnestykke, som siger, at vi kommer i mål med sol og vind. Og det er ikke, fordi vi synes, sol og vind i sig selv er dårlige. Ja, det er grimt. Ja, det ødelægger biodiversitet, der er det ikke som, men det kunne være dejligt, hvis vi kunne komme helt i mål. Og for at komme helt i mål, fordi vi er så sent ude, så bliver vi nødt til at sætte de store hammere op af vores værktøjskasse. Der mener vi, der er to ting, der skal til, før vi kan se regnestykket gå op. Vi har et ret begavet miljø- og bæredygtigheds- og klimaudvalg i Kristendemokraterne med rigtig, rigtig dygtige, kompetente folk, som har regnet og regnet og regnet og kontrollerer miljøråd og udvalgsarbejde. Og hvis vi laver to store konventionelle atomkraftværker, et der kan dække
Østs netværk, backbone-netværk, og et, der dækker vest, så kan vi komme i mål med rigtig meget af det, fordi energiproduktionen er noget af det mest CO2-udledende overhovedet. Så det er en af de helt store hammer, det er at få indført det. Og så er det rigtigt, så er der noget forskning, der tyder på, at vi kan få nogle små sådan 40-fods-container store kernekraftsanlæg, thoriumbaseret, som kan bruge de gamle affaldsstoffer og genbruge det. Og faktisk, når de så er færdige med dem, så kan man holde det i hånden efter 100 år eller 300 år. Det er sådan til at have med at gøre. Men så det, du siger, det er, at det er... Altså det, du egentlig tænker, det er konventionel atomkraft indledningsvis. Et i øst, et i vest. Ja, sådan nogle kan man bygge på 8 år, hvis man vil det. Det er lige blevet gjort i Dubai. 3 styk. Okay. Fra de traf beslutningen til det var op at køre, alt var godkendt 8 år. I Dubai? I Dubai. Hvad så i England? Jamen altså, man skal jo ville det. Ja. Men det er noget med, der er det taget, er det 19 år? Ja, fordi så kan du støde på alle mulige naturfredningsforeninger, og jeg ved ikke hvad, så er der en frø i vejen, og der kan du altså trække det lige så længe du vil. Men ja, det kan lade sig gøre at få det igennem, hvis du handler kraftigt hurtigt. Mm. Og vi har altså en hel generation af unge mennesker, som er dybt presset over alle de budskaber, de får hver dag om, at CO2'en kommer til at få os ind i nogle tipping points. Jeg er ikke selv klimaekspert, vil jeg gerne sige, men... for at sende nogle tipping points, hvor naturen ikke selv kan kompensere længere. Og det gør dem dybt presset over fremtiden. Og vi har jo de sidste 40-50 år særligt nydt godt af at kunne leve rimelig klimasvinsk, kan man sige. Vi har ikke taget hensyn til det i vores udvikling. Nej. Og det betyder, at de står med en regning. De står med en opsparet CO2-konto, som skal gøres noget ved. Mm. Men... Hvis vi lige så skal vende tilbage til de nye teknologier, er du inde i det? Altså, du nævnte thorium. Ja, nogenlunde. Jeg har besøgt Seaborg og nogle af dem, der laver det, ja. Ja. Hvad går det ud på? Altså, hvorfor er det anderledes i forhold til den konventionelle atomkraft, som vi kender fra resten af verden, og så til den nye teknologi? Hvad er det, der sådan er det afgørende forskel i det der? Jamen altså, det er nogle small melted salt reactors, så det er noget med, at det sekund, der går et eller andet galt, og man trykker på den store stopknap på sådan et fjerde generations atomkraftværk i sådan en 40-fods container, så bliver vandet krystalliseret til nogle store saltklumper. Og de er ikke farlige. Hvor på de konventionelle, der har man jo en stor kedel, der bruger man noget damp, som kan eksplodere i teorien. Mm. Og det er, eller smelte ned og ting og sager, det kan de her ikke. Så de er meget sikre. Ja. Altså 1000 gange sikre. Men hvor langt er man i den teknologi? Ja, men man er så langt, så man forventer at installere de første i Korea allerede i 2027. Okay. Så det, der er lavet i Dubai, det er helt old school? Det er old school, men moderne. Ja. Altså de mest moderne kraftværker. Ja. Ikke? Ja, okay. Og når vi så snakker atomkraft. Jeg vil lige sige, jeg synes, det er på tide, vi kommer i gang med snakken om det. Ja. Så jeg er rigtig glad for, at vi som parti kan bære den, i hvert fald i vores partiprogram, kan bære den videre. Mm. Fordi det er nødvendigt, at vi kommer til at snakke om den teknologi også. Når jeg så bliver spurgt, om jeg er for eller imod atomkraft, så har jeg faktisk lidt svært ved lige sådan helt at svare på det. Fordi jeg har svært ved at overskue, hvor meget sol og vind, der skal op for at nå vores energiforbrug. Men samtidig, så kan jeg også godt være, og nu håber jeg, I forstår, hvad jeg mener, jeg kan også godt blive sådan lidt helt sådan fundamentalt i tvivl om, er det virkelig rigtigt, at vi som mennesker er nødt til at opfinde, i går sådan, en ny energiform for at opretholde vores forbrug. Fordi for mig at se, har vi en energikilde på jorden, som universet, eller vor herre, har givet os, og det er solen. Og så har vi sol, og så har vi vind som følge deraf, og så videre. Ikke? Det er den eneste energikilde, vi sådan naturligt, i min verden, har fået til jorden til at drive jorden. Nu har vi som mennesker etableret os så godt og grundigt på jorden, så nu er vi nødt til at opfinde en ny energiform for at opretholde vores forbrug. Kan du følge mig? Er der ikke noget sådan fundamentalt forkert i, at vi er der? Burde vi ikke skære ned på vores forbrug? Jo,